Mens I kører altså, for det at tage det igen, 987 km, det svarer til 3.948 omgange. Der kommer også en pokal, som Sebastian står med her. En pokal, som tilfalder holdets kaptajn. Det er Knud Kikkenborg, der får pokalen her. Knud Kikkenborg er altså vente til samtlige har fået overragt deres medaljer og deres gennemløs på deres lov, så det får vi Kasse Erkjær som sidste deltager med 10. Altså på samlet tredjeplads, 10 efter Gårdby. Så gælder det team, der sluttede på andenpladsen i 24 timers Le Mans. De kørte 994,5 km. 3978 omgange. Vi skal se heroppe på scenen på scene nummer 2. Firstweb.dk. Jeg skal selvstød og til Lotte Fredbo for en skøn mening. Det har det er en af de største medaljeskampe, jeg nogensinde har set i livet. Der skal altså også være 3 gange sådan mænd. Plus det løse. Deroppe. Der er stadig et par guldmedaljer. Et par medaljer fra Jack Jones og et par håndtryk fra Martin Nielsen og Michael Selvstød, og så er der også lige blomsterne. Og også en pokal. Jeg tror det nok, den største pokal af samtlige, og den skal overrækkes til ikke alene håndkaptajnen for cykelholdet her, Jørgen Jensen, men også direktøren i selskabet, Jørgen Jensen,